Nogen af tiden. Ja. Men så har jeg en jobsamtale til dig her. I morgen tidlig har vi arrangeret en jobsamtale til dig som skraldemand her i kommunen. Undskyld. Hvad siger du? I morgen tidlig har vi arrangeret en jobsamtale til dig her i kommunen, hvor du skal være skraldemand. Skraldemand? Mm. Nå, tak. Nej, tak. Nej. Du mener helt seriøst, at du står i en situation lige nu, hvor du kan tillade dig at rive et jobtilbud i så mange stykker? Ja. Det kan du finde til en anden. Det kan jeg finde til en anden? Ja. Jeg skal til en jobsamtale her om et par dage. Og du sidder og giver mig en jobsamtale som skraldemand. Det synes jeg er meget respektløst.